Det er en gammel drøm for mig faktisk at lave Otello, fordi det er et stykke fra Shakespeares hånd, som beskæftiger sig med noget af det dybeste mørke, vi kan finde i menneskesjælen. Altså hvordan vores egne dæmoner som mennesker kan ødelægge os og rive alt ned omkring os. Otello handler om skinsyge og jalousi, altså den her eviggyldige menneskelige følelse, som kan gøre os blinde, tage magten fra os, som ikke behøver andet end bare et lille ord, en lille tvivl. Og så åbner der sig ligesom en afgrund i hovedpersonen Otello. Noget af det, som Otello gør for mig, som gør, at ud over det universelle tema om jalousi, så handler det også om fremmedhed. Og jeg har valgt i den opsætning af Otello, vi laver nu her i Skuespilhuset, at det bliver en fremmedhed på flere planer, fordi traditionelt set spilles Otello af en sort mand, ofte fremstillet som sådan en alfahan-karakter. Men her arbejder vi altså med, at Otello er en brun kvinde i et hvidt mandeunivers, i sådan en hetero-macho-mandeverden inden for militæret. Det, som for mig er det mest fantastiske ved de her store klassikere, det er, at vi jo arbejder med en forstørret virkelighed. Altså det er ligesom større end hvad vi sidder og laver hjemme i sofaen som mennesker. Og derfor så har vi også et krav om som kunstner at finde sådan et fysisk, visuelt sprog for, hvordan elsker man på scenen? Hvordan er den her sanselighed? Hvordan bliver det fysisk ekspressivt? Hvordan ser vold ud på scenen? Og der har vi arbejdet igen med en koreograf, som vi ligesom får forstørret det der udtryk. Musikken spiller en stor rolle i det, altså at vi har en sanger og komponist på scenen, som lægger live soundtrack til hændelserne. Så det er noget med at finde det der helt specifikke sprog, som vi har arbejdet de her uger på, sådan så forestillingen får en klarhed og får et helt eget univers, som publikum får lov at kigge ind i. Thank you.